Jeg hedder Jeppe, og på i bjerg skole. Jeg er en gennemfiskmaske. Bare lige til orientering. Kan du så sige... Fuldstændig ikke. I et strøg, herfra, og så lige sådan en overgangssten. Ej, nu ligner det, hun har støvler på. Det gør jeg ikke. Hvad for noget lakrids var det, du sagde? Hvordan ser du det? Hvad er det, du sagde? Hvad er det, du sagde? Yeah.